Hvad er deres hjernesykopater? Hvorfor skal jeg have for et eller andet? Jeg kan jo ikke have et barn her. Jeg er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring, og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der brød. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det gør bare sådan som mig. Jeg skal bare, jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nok få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis værre, jeg er ikke gået. Når der søren er blevet kidnappet, tror jeg, hvor stor liv om det. Hvad fanden er det? Hvor er han? Du har fucking givet dig, hvor stikker. Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint, det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Jeg hader dig! Men der er nogen så dejlige i dig. Og når du tager det op, så tager jeg lige med dig med jer! Hvad er det for en menneske, mand?